Lærdom. Alt, hvad du lærer, kredser om det, der ikke kan bruges til noget. Hvis du ikke kan værdsætte det, der ikke kan bruges, kan du slet ikke begynde at tale om det, der kan bruges. Tag jorden for eksempel. Den er stor og hvid, men er hele denne udbredelse, bruger et menneske kun nogle få tommer, som han netop lige står på. Forestil dig nu, at man pludselig fjernede alt det, som han rent faktisk ikke bruger. Sådan at der rundt om hans fødder ikke er andet end en åben afgrund, og han står der midt i ingenting, hvor det eneste faste findes lige under hver af hans fødder. Hvor længe vil han være i stand til at gøre brug af det?